gør det, fordi det føles rigtigt, og det er dem. Det er sådan, vi er. Mit navn er Jan Laursen. Jeg er bestyrelsesformand og har været en del af klubben og projektet her i lige godt 24 år. Jo, det er jo allerede svært at forestille sig, hvordan det er uden kvinde- og pigedelen her, fordi at det er blevet så integreret del af den klub, vi har, og den organisation, vi er, så det tager jeg som noget positivt. Da beslutningen blev taget, og vi gik i gang, der var det jo ligesom at starte på nyt land, havde han sagt. Altså, var usikker på mange ting og så videre, men det gav også samtidig en masse energi, fordi at hvor herrerne, kan man sige, har været så mange år i Superligaen, og akademiet var veletableret og så videre, så skulle vi i gang med noget nyt, som også passer godt til den klub og den organisation, vi er. Vi står aldrig helt stille, der skal ske nye ting. Der var masser af undskyldninger for ikke at gøre det, og i øvrigt altid travlt og kæmper med at blive ved med at udvikle sig og kunne sælge spil og skabe den økonomi. Så i den der gode entreprenørånd, som Tom har, så sagde jeg, nu gør vi det. Og så var der nogen, der rækker hånden over og sige, jamen, vi mangler jo lige et par baner, og vi mangler også omklædningsrum og forskellige. Så det må vi finde ud af. Nu gør vi det. Og det tror jeg, det er det, der skal til. Og så kunne man spørge sig selv, hvorfor havde vi ikke gjort det tidligere i FC Nordsjælland? Hvorfor skulle Tom Vernon, som med Right to Dream overtog klubben, hvorfor var der nogen udefrakommende, som skulle komme og fortælle os det? Så vi fandt jo ud af, eller jeg fandt ud af, at jeg kunne lide noget, som ikke jeg vidste, jeg kunne lide i forvejen. Så det er jo berigende. I think we are part of the journey of breaking the biases here in women's football in Denmark specifically, and maybe you could even scan out and say Europe. But if we just stick on Denmark, I think we are playing a brand of football that you would respect. I think we're on the right path to showing that this is a viable and sustainable and really cool project. Ja, jeg tror, hvis man tager kvindefodbolden generelt, så tror jeg det er overbevist om, at kvinderne vil føle, at der er mange fordomme stadigvæk. Vi er på rette vej. Det betyder ikke, at alt er perfekt, og vi er slet ikke så langt, som vi gerne vil. Men fordi vi har været igennem den samme udvikling på herresiden, så ligger der en masse know-how der. Fremtiden ser utrolig spændende, og jeg vælger at sige lys, fordi jeg kan mærke, at der er en energi og et drive på den side der, så der er ingen grund til ikke at være optimistisk. When I think of the future of women's football, it actually gives me the feeling that I actually don't feel people understand how big it's going to be.